Og du må godt vinkes. Her, Ole. Hallo. Der må godt vinkes. Danske heste der. Nej, det ser godt ud. Det ser sgu godt ud. Ja. Fantastisk. Nu må du fandme få nogle brødre det. Så kan du se, om vi kan være her. Ja. Den time, jeg var væk. Stod af en fod eller et eller andet. Ja. Så er du bare brugt. Heps. Nå, okay. Hey. Hvis alt går vel herefter, så kunne det være, at der bliver gensyn med Famous Hold 4 Super Deluxe Star Video overall. Hvorfor ikke det? Nej, det er da ikke noget særligt. Ja. Så er det nu. En nytårsaften. Så er det bordet der, her kan man da ikke løbe i. Nu kan man det. Så er man da vældig galt, ikke? Ja, det er vi også. Det var meget. Yes. Sådan der. Rigtig flot.